Danmarks Lærerforenings nye undersøgelse af budgetlægningen for 2010 i kommunerne viser, at hver tredje kommune skal skære på specialundervisningen. Hvad er din reaktion på det? Jamen, jeg synes simpelthen, at det er forfærdeligt, fordi det er jo ikke første år, det er sket, at kommunerne har skåret på specialundervisningen. Og jeg tror ikke, det er fordi, de er onde mennesker ude i kommunerne. Det er simpelthen et valg mellem pest eller kolera. Skal man skære på specialundervisning? Skal man skære på ældreplejen? Hvad er det, man skal skære på? Men nu er der altså specialundervisningen igen, det er gået ud over. Jeg synes, det er uacceptabelt. Hvidovre Kommune skal jo næste år spare både på specialundervisning i og uden for normalklassen. Hvad er din umiddelbare reaktion på det som skolebestyrelsesformand? Jamen, det er meget uheldigt, de store besparelser, som rammer os på specialområdet. Vi er den skole i Hvidovre Kommune, som har størst særskilt specialundervisning uden for klasserne, og derfor så bliver vi ramt med over 2 millioner kroner. Og det får desværre meget uheldige konsekvenser for klasserne. Det rammer selvfølgelig først og fremmest de elever, som har brug for specialundervisning, at det får de så ikke. Men det er jo også noget, der går ud over klassen, fordi det er svært at lave et godt undervisningsmiljø for alle, når man ved, at der er nogen, der har brug for noget særlig hjælp, men ikke får det. Og det stiller læreren i en helt urimelig situation, fordi en lærer skal undervise alle og ved, at der er brug for noget ekstra hjælp, som man ikke får. Så på alle mulige måder er det så ulykkeligt, og det er også derfor, vi vil holde ministeren fast på, at i loven står der, at børn har ret til den nødvendige specialundervisning. Der bliver skåret ned på materialer og på lærertimer og pædagogtimer og sådan nogle ting der. Men i de svage elever i de almindelige klasser, der har vi været nødt til at skære en masse dobbelttimer væk. Og det er jo de situationer, hvor der er 2 lærere på, hvor der er håb om at kunne gå ind og hjælpe og støtte de svage elever. Og det forsvinder nu. Så nu står læreren alene i klasselokalet med de almindelige elever, de svage elever og de stærke elever, og det er næsten en umulig opgave for lærerne at løse. Det jo altså, betyder jo også, at vi er nødt til at spørge Bertel Haarder en gang til, hvad han tænkt sig at gøre ved det her specialundervisningsområde, fordi det lever ikke op til det, der står i loven. Hvornår vil I gøre det? Det vil jeg gøre nu, fordi nu har vi undersøgelsen, der viser ikke bare, hvad Danmarks Lærerforening tror, men hvad vi ved ude fra kommunerne, at de har været nødt til at skære på specialundervisningen. Jeg har svært ved at forestille mig, at vi kan leve op til de flotte mål, som kommunalpolitikerne sætter. Med de her besvarelser, så kan jeg ikke se, at det bliver muligt. Altså. Og specielt desværre er det vores svage elever, der bliver hårdest ramt.